Så Inger, vi skal have en ny gyldebeholder. Høj, men nu den bliver på net. Se, hvor kan du for? Nå. Jo, hvad? Gyldebeholder. Sådan noget. Nej. Okay, find noget. Hvad? Hulen, kan du så? Kunne du ikke prøve en gang til? Jo. Gyldebeholder. Nej. Jeg ringer til kommunen. Det er vandværket. Ja. Ja, det skal jeg lige undersøge. Ja. Tak. Hej. Du Karl, vi skal indberette vandforbruget. Hvordan tror du, vi gør det? Tror du kan gøre på net? Tror jeg gør på net? Det virker ikke, det er skiværk. Nej, det er jo tit så. Ring til kommunen. Hej. Dag. Tænk på til at tage en bil ind. Min den trænger til service. Det har jeg godt nok ikke tid til. Det har du ikke tid til? Jeg har alle de her biler her, jeg skal lave den her uge. Hvad med, har du ikke en Svend eller noget der kort? Ja, Janne mand. Jeg har godt nok tænkt på at skulle udvide lidt. Ja. Men det kræver vist en tilladelse. Ja. Det kan vi sgu hurtigt finde ud af. Jeg har sådan en smart tag her. Så kan vi lige gå på. Det der nymodens pjat. Ja, så går vi ind. Så kigger vi lige. Der er noget her. Tilladelse, siger du. Det må vi jo finde inde på Jørgen. Nej. Det kan jeg sgu ikke finde ud af, det der. Nej, men jeg plejer sgu at have godt styr på, men det virker ikke. Der er ikke noget at se. Ja, så må jeg jo ringe til kommunen. Jeg tror, det er det bedste.